Hej, jeg hedder Sara, og velkommen til Munks Badehotel her ved Tårnby Strand. Vi har et helt særligt sted her, hvor historien, naturen og fremtiden mødes. Her ved første klitrække ligger Munks Badehotel. Et sted, som mine bedsteforældre byggede sammen i 1939. Vi har i 3 generationer skabt et fristed for vores gæster, og nu har vi brug for dig til at føre historien videre her i restaurationen. Tårnby Strand er en del af Danmarks natur, når den er allerbedst. De hvide sandstrande og den fredelige klitplantage, der omfavner dig på alle årstider. Vores gæster forelsker sig i den ro og friheden, som stedet giver. Her på Munks Badehotel handler det ikke kun om maden. Det handler også om hyggen og om at skabe noget, der binder os sammen. Her mødes minder og smagsoplevelser i en varm, autentisk atmosfære. Et sted, hvor traditioner lever videre og får nyt liv. Vi søger dig, der brænder for at skabe noget særligt. Og du har selvfølgelig mulighed for at sætte dit eget præg på restaurationen. Vi glæder os til at høre fra dig, der elsker at bygge bro mellem gamle traditioner og nye idéer.